for mig er det lidt underligt at være foran jer uden at være foran jer, fordi når jeg taler om de finansielle markeder, så har jeg som regel altid markederne bag mig, og jeg har jer foran jer, og det eneste jeg har her, det er en mikrofon, så det kan godt være, at jeg er lidt rusten til det her, men hvis jeg nu fokuserer på det, jeg gerne vil undervise i, så kan det måske nok gå. Nu skal vi se. Jeg har været så længe i udlandet, at mit danske ikke er specielt godt mere. Så derfor det vi oplever i aften, det er, at jeg underviser på dansk, men teksten er på engelsk. Og det håber jeg, I kan leve med. Men selvfølgelig, jeg holder alt på dansk. Så eftersom klokken er blevet 7 i Danmark, så synes jeg, at vi skal starte. Det her webseminar, det handler om scalping. Og grunden til, at jeg gerne vil holde et seminar om scalping, er, fordi jeg ofte sidder i løbet af en dag og scalper DAX, især FTSE, og når så USA åbner kl. 15:30, så scalper jeg Dow Jones temmelig meget, og også Nasdaq. Men jeg vil ikke anbefale, generelt vil jeg ikke anbefale folk at scalpe, uden at de gør sig nogle meget store, en meget eftertænkelig omtanke om, hvad det er, de begiver sig ind i. Fordi scalping som en professionel, og her taler jeg om en person, som ikke bare synes, at han vil have lidt skæg og ballade i en times tid i løbet af en torsdag aften, fordi der ikke er andet at lave, men en person, som virkelig griber scalping an på en, skal jeg sige, en videnskabelig måde, bliver nødt til at gøre sig nogle tanker om, hvad scalping rent faktisk indebærer. Så egentlig vil jeg, fordi der ikke er en universal definition af, hvad scalping er, så vil jeg egentlig gerne starte og bruge de første par minutter af det her webseminar på at forklare funktionen bag scalping, og hvordan jeg i hvert fald har forstået, hvad scalping er. Fordi scalping startede i de finansielle trading pits rundt omkring i verden, i Chicago, New York. Og de mennesker, som havde deres arbejdsplads i en trading pit, de bestod af to grupper. Der var den gruppe af mennesker, som det vi kalder mælere. Mælere, som kom ind i pitten for at eksekvere ordre på vegne af deres kunder. Og så var der de mennesker, som boede inde i pitten, eller som havde deres arbejdsgang inde i pitten, og dem kalder vi de lokale. Og når en mægler kom ind og havde en ordre, som skulle eksekveres, så var det en uskreven regel, at de lokale var dem, som lavede likviditeten i markedet. Så hvis markedet handles til 1.10, 1.11, og mæleren kom ind og gerne ville købe noget til 1.11, jamen så var det den lokale, som solgte det til ham til kurs 1.11. Så den funktion, der så var ved det, er, at nu er mæleren på vegne af kunden gået langt markedet i 1.11, mens den lokale, han er nu kort markedet i 1.11. Så når vi ser på en traditionel prisgraf eller en trading ticket hos for eksempel ETX Capital, og vi ser i øjeblikket, der handles Dow Jones til 28.739 til 740. Vi kan ikke købe i 739, og vi kan ikke sælge kort i 740. Så det var den fordel, som den lokale havde. Han kunne gå ind og tage den anden side af markedet af den ordre, som mæleren ville eksekvere i 1.11. Så kunden er nu lang i 1.11, og markedet er stadigvæk 10-11 bid offer. Og den lokale er nu kort i 11. Så hans job er nu med det samme at prøve at finde en, som han kan lukke den her kortposition af ved at købe den tilbage i 10. Det vil sige, at han skal finde en eller anden inde i den trading pit, som han kan bede om at købe den her tilbage i 10. Så på mange måder,
at det vi gør som scalpers, fuldstændig identisk på den situation, som, som de lokale befandt sig i, men med en forskel, og den forskel er, at som oftest, så har den lokale den fordel af, at i det øjeblik, han eksekverer ordren, altså han tager den anden side af mæglerens ordre, så er han i break-even. Prøv at se det fra kundens perspektiv. Markedet er 10-11, og han køber i 11. Hvis han vil lukke den position med det samme, jamen så skal han lukke den i 10, fordi det er, det er salgsprisen. Mens den lokale er nu gået kort i 11, men han kan jo med det samme lukke den til kurs 11 igen. Så forskellen på rigtig mange måder, så det vi prøver at gøre, det minder meget om de lokale prøvede at gøre, når de handlede i de forskellige trading pits rundt omkring i verden. Men med den forskel er, at i det øjeblik, vi handler med for eksempel ETX Capital, og vi køber, nu kan vi bare sige, nu kan vi tage Dow Jones igen, vi køber i kurs 740, så er ETX Capital jo rent faktisk dem, som er kort i kurs 740. Det vil sige, at i teorien, så vil de være i stand til med det samme at kunne aflægge det væddemål uden tab eller uden gevinst. Mens folk som du og jeg, vi med det samme har et points hage, altså vi er 1 point bagefter. Derfor er det utroligt vigtigt, at når vi scalper, at vi gør os for øje, hvad præcis det er, som vi går ind og forventer. Fordi vi vil hele tiden være bagud med 1 point. Men hvis du handler 1-2 gange om dagen, og du har det, vi kalder en swing trade strategi, men så betyder det jo egentlig ikke det helt store. Fordi over tid, der vil det ligesom, hvad man vinder i gyngerne, taber med karusellerne. Men hvis du eksekverer 40 handler som scalper i løbet af en dag, det vil sige, så er det 40 point, du bagefter med det samme, som på en eller anden måde skal indhentes. Derfor er det utroligt vigtigt, at når vi scalper, at vi gør det kun på de mest optimale tidspunkter og de mest optimale forudsætninger. Og det jeg gerne vil køre igennem, eller jeg gerne vil gennemgå i det her webseminar, det er scenarier, hvor jeg mener, at oddsene er størst i din favør. Så jeg vil ikke nødvendigvis give dig 10 scalping strategier, men jeg vil gerne give dig en indsigt i, hvad det er, jeg leder efter. Men det kommer altså med en stor advarsel, og den advarsel er, at være en god scalper kræver en meget, meget intens koncentration. Du kan ikke bare sætte dig ned og så trykke lidt på musen og så håbe på det bedste. Hvis du virkelig gerne vil gøre det her, så bliver du nødt til at have en meget struktureret tilgang, og det er i hvert fald det, jeg gerne vil tilbyde i det her webseminar. Så skal det lige siges, at jeg har 4 skærme omkring mig, og på den skærm, som I ikke kan se, der har jeg så de forskellige markeder og min platform. Og jeg forventer, at markedet nu er på vej nedad. Jeg forventer, at Dow Jones og Nasdaq og de amerikanske indekser generelt har vendt, og at vi nu skal se en rimelig stor korrektion. Så det kan godt være, at jeg på et eller andet tidspunkt lige skænker lidt til skærmen for at orientere mig, hvad det er, der foregår, fordi jeg har positioner kørende. Okay. Så hvem det er, vi end handler med, ETX Capital eller de andre mælere, egentlig kan det være mere eller mindre ligegyldigt, så længe at de mælere, de tilbyder et ordentligt spread, og selvfølgelig, I skal selvfølgelig handle med ETX Capital, fordi det vil vi bare gå om her. Men det korte eller lange er, at den mæler, vi handler med, om det er den ene eller den anden, han vil altid være break-even i det øjeblik, vi eksekverer en handel. Det vil sige, at vi bliver nødt til at fokusere på at handle på de tidspunkter, hvor
markedet er i størst i vores favør. Og det jeg gerne vil gøre her, det er, at jeg vil gerne køre igennem en håndfuld af de ting, som jeg synes er vigtigt som scalper. Jeg kunne sidde og scalpe hele dagen, og jeg kunne tjene ganske fint til det. Men det jeg synes er problemet med scalping, det er, og jeg trækker ikke noget fra scalping, jeg har intet imod scalping, jeg scalper selv en del, men hvis der var noget, som jeg skulle vælge mellem scalping eller swing trading, altså positionshandel i løbet af handel, så vil jeg altid vælge positionshandel, fordi scalping ofte ikke giver særlig mange point. Jeg vil hellere engagere mig i at tage positioner, en dobbelt top, dobbelt bund, men så er jeg også godt klar over, at når jeg er i en position, så bliver jeg nødt til at have stop loss, som måske er mere vægtet og mere grafbaseret, mens mit stop loss, når jeg scalper, er meget mere fokuseret på, hvad der sker lige her og nu. Og det vil jeg gerne give eksempler på. Der fik jeg tryk på den forkerte, undskyld. Så ETX Capital har nogle rigtig fine spreads. De har 1 point i Dow Jones, så det i betragtning af, at Dow Jones handles i 28.000, og så har et 1 point spread. Da jeg begyndte at handle for 20 år siden, der handledes Dow Jones i omkring 10.000, og vi skulle betale 4 point i spread. Så det giver ligesom en idé om, hvor meget bedre vilkårene er i dag, end de var for 20 år siden. Så hvis jeg hurtigt kører igennem de her forskellige slides, jeg holdt den her præsentation i London, og jeg havde 3 timer til den, og jeg prøver at kramme det her ind i omkring 45 minutter til en times tid. Men det første jeg gerne vil gøre jer opmærksom på, inden vi går ind i teknikkerne, det er som følger. Inden du begynder at scalpe, bliver du nødt til at gå op med dig selv, om du vil køre med meget, meget små stop loss og små profit targets, eller du vil køre med meget store stop loss og små profit targets. Og grunden til, at du bliver nødt til at gøre dig selv op med det er, fordi hvis du kører med små stop loss, så bliver du stoppet ud meget. Men hvis du kan bringe det i din favør, at du vinder 60 gange ud af 100, og du taber 40 gange ud af 100, så har du en forretningsmodel, du rent faktisk kan tage ned i banken og sige, det her det er en forretningsmodel. Ikke at de vil give dig et lån til det. Men omvendt, så bliver du også nødt til at acceptere, at du bliver stoppet ud meget. Du bliver nødt til at acceptere, at du tager den ene efter den anden efter den tredje handel, og egentlig så kommer du ud efter 100 handler, og så har du måske mere eller mindre 60 vindende, 40 tabende. Og det er fint nok. Men den anden model, og det er den model, som jeg ofte bruger, det er, at jeg bruger et meget, meget større stop loss, men så bruger jeg et meget lille profit target. Det betyder, at jeg måske har en vindende hitrate på 80%. Men 20 gange ud af 100 bliver jeg så nødt til at tage et større tab. Det er så selvfølgelig vigtigt, at de tab, jeg oplever, når jeg taber de 20 gange, ikke er mere end det, jeg vinder på de 80 vindende handler. Det er logik for burhøns, det er I godt klar over. Så den her præsentation, det her arbejde, jeg har gjort, nu skal jeg ikke køre det igennem alt for hurtigt, men her der ser du Dow Jones over en tidsperiode på en 4-5 måneder. Og det jeg har gjort for mit eget vedkommende, det er, jeg har klassificeret Dow Jones alt afhængig af, hvilken volatilitet der er i markedet. Det vil sige, hvis det er gul, så betyder det, at forskellen mellem toppen og bunden for dagen er et sted mellem 300 og 500 point. Og hvis den er blå, det betyder så, at det er ekstremt volatilt, så har du en daglig top minus bund, der ligger over 500.
Og hvis det er pink, som vi ser herovre, så har vi en daglig top minus bund, der ligger under 300. Hvorfor er det relevant? Jo, det der er relevant for det, det er fordi, jeg bliver nødt til at afstemme min scalping, alt afhængig af, hvad den underliggende volatilitet er. Det nytter ikke noget, at jeg handler i et marked, hvor volatiliteten på en 5-minutters graf ligger på omkring 80 point, og så jeg bruger et 5 point stop loss. Jeg vil blive stoppet ud, det vil ikke andet end være et rent lotteri. Derfor bliver jeg nødt til at afstemme mit stop loss med, hvad den underliggende volatilitet er. Jeg er godt klar over, at nu har vi kørt på i en 10-15 minutter. Jeg har ikke talt noget om strategier endnu. Og det er bevidst. Det er meget bevidst, fordi det er utroligt vigtigt, at du angriber det her fra et meget, meget radikalt og anderledes perspektiv, end du eventuelt normalt vil gøre. Langt de fleste mennesker vil fokusere på strategi og hvor meget de vil vinde. Det jeg gerne vil have dig til at starte med, det er, hvor meget kan jeg tabe? Hvad skal jeg gøre for at holde min tab så små som overhovedet muligt? Hvis du starter fra det perspektiv, så starter du det fra det perspektiv, som måske kun 10 ud af 100 vil gøre. 90 ud af 100 vil starte med perspektivet, hvor meget kan jeg tjene. Hvis du starter med, hvor meget kan jeg tabe, så har du allerede nu eksponentielt forøget dine chancer for, at rent faktisk skal tjene penge som trader. Så hvis jeg kigger på på volatiliteten intradag, når volatiliteten, altså når der virkelig sker noget i Dow Jones, prøv at se volatiliteten på en halvtimes graf. Den gennemsnitlige volatilitet på en 10-minutters graf i tidsperioden fra Dow Jones åbner til den første halve time er overstået er 120 point. Så i det øjeblik Dow Jones åbner, når vi ved, at volatiliteten er høj, det vil sige, der er noget skvulp i markedet, så kan du forvente, at top minus bund på en 10-minutters graf er 120 point. Så du kan godt se, hvis du kommer ind i markedet med et stop loss på, lad os sige, 20-25 point, og det kan godt være, at du tænker, 20-25 point, det er et stort stop loss. Det kan også godt være, at det er et stort stop loss i din optik, men i markedsoptikken er det et meget beskedent stop loss. Man kan argumentere, at støjen i markedet er 120 point. Så falder støjen i markedet, eftersom markedet, som handelsdagen bliver mere og mere moden. Og det vil sige, på mange måder, når markedet er ekstremt volatilt, er det måske en bedre idé at scalpe markedet i midterperioden, i stedet for i de meget højvolatile perioder, som er åbningen og lukningen for dagen. Hvis du kigger på det miljø, for eksempel vi har i øjeblikket, hvor volatiliteten dagligt i Dow Jones ligger på omkring under 300 point, så kan du se, at volatiliteten er meget mere beskeden, når vi kommer ind i løbet af dagen. Men det er utroligt vigtigt, at du gør dig op med dig selv, hvad volatiliteten er, inden du kaster dig ind i scalping. Hvis jeg kigger over på min graf lige nu, og kigger på Dow Jones, så kan jeg se, at volatiliteten i øjeblikket på en 5-minutters graf, her omkring hvad man kan kalde i midtsektionen af Dow Jones, den ligger på omkring 20 point. 20 point. 20 point, 20 point, og så fik vi en hård bar nedad lige her, da webinaret startede, på omkring 60 point, og så lige op igen med 60 point. Men den sidste bar, vi havde kørende, den ligger på omkring
40 point. Så det jeg vil gøre nu, mine damer og herrer, det er, jeg vil gerne gå igennem en dag i Dow Jones. Og for det ikke skal være et eller andet, hvad det hedder, hvor det er lidt søgt, så tager jeg dagen i går. Fordi så kan det ikke være mere frisk i folks hukommelse. Dagen i går fra et scalping perspektiv, eller fra et 5 minutters perspektiv, ser ud som jeg viser jer her. Så inden vi kaster os ud i det, så vil jeg gerne vise jer den her, det her Excel spreadsheet. For det viser, hvad volatiliteten er i løbet af i gårsdagen. Så vi starter i de første 5 minutter, der er volatiliteten 43 point. Så det jeg mener med, at volatiliteten er 43 point, det er, at barn fra 14.30 til 14.35, hvilket dansk tid vil være 15.30 til 15.35, top minus bund i den 5 minutters periode er 43 point. Så du nok se, hvis du går ind i markedet med i håbefuld med et 10 point stop loss, jamen så skal der ikke særlig meget til, før støjen i markedet stopper dig ud af din position. Hvis jeg af og til virker lidt ukoncentreret, så er det ikke fordi jeg er ukoncentreret, men fordi jeg holder øje med, hvad der sker i Dow Jones og i DAX'en. Jeg er mere eller mindre kort alting. Jeg er kort det australske indeks, jeg er kort Dow Jones, jeg er kort Nasdaq, jeg er kort DAX, jeg er kort FTSE. Alt hvad jeg har kunne få fingre i, er begyndt at shorte i går aftes, fordi jeg har i dag som en vendepunktsdag. Det er i dag 34 uger siden toppen vi så i februar måned. Og for mig der er det indikativt om, at vi er ved at være der, hvor markedet skal nedad igen. Jeg kan selvfølgelig tage fejl. Tilbage til præsentationen. Hvis du hopper et par timer ind fra 14.30 til for eksempel 16.30, så kan du se, at volatiliteten i den grad er dalet af. Det er utroligt godt at vide de her ting, fordi det betyder så også, at du kan afstemme dit stop loss. Det jeg gerne vil gøre nu, det er, at nu vil jeg gerne gå igennem de scalping teknikker, som jeg bruger, når jeg sidder og scalper. Om det er FTSE, eller DAX, eller DAO. Jeg vil godt have lov, og inden jeg gør det, og lige læse det her, og så oversætter jeg det. Det her, det er et webinar omkring scalping. Så i stedet for, at jeg tager en eller anden vilkårlig dag, som på en eller anden måde befinder sig godt med mine scalping-teknikker, så tager jeg gårsdagen, altså tager i går. Fordi jeg mener, så er det en ærlig måde at vise de positive aspekter og de negative aspekter af min strategi. Jeg på ingen måde har noget at sælge. Jeg har ikke noget, som I kan købe. Intet. Det her det er ikke et salgsseminar. Det her det er udelukkende et uddannelsesseminar. Derfor kan jeg også roligt med hånd på hjertet sige, scalping er langt sværere, end det måske bliver portrætteret i blandt andre guruer eller folk på YouTube. Og jeg er meget forsigtig med, hvad jeg gør, når jeg scalper, fordi jeg ved, at scalping kræver en helt utrolig disciplin. Når jeg scalper, så scalper jeg i 1000 kroner per point som et minimum. Jeg kan handle op til 2000 kroner per point, når jeg handler Nasdaq. Og jeg oplever ofte, at jeg måske er kort marked med 2000 kroner per point, og så går markedet 10-15 point mod mig, og pludselig så sidder jeg der og tykker lidt i skægget med et 30.000 kroners tab, et åbent tab. Derfor er det så utroligt vigtigt, at jeg har afstemt mine forventninger og worst case scenarios, inden jeg går ind og begynder at scalpe. Det er så utroligt vigtigt, at man forbereder sig mentalt på,
at du går ind, og ikke noget med, at man begynder at lade en scalp trade blive en swing trade eller en positionstrade, fordi det ser godt ud, eller fordi det ikke ser så godt ud. Det er jo nok snart det, der som regel sker. Men at man er disciplineret, og man tager sin profit, og man tager sin tab. Det er også utroligt vigtigt, at den mailer, du handler med, i det her tilfælde ETX Capital, at det du handler i, at der er volatilitet i det. Det nytter ikke noget, at du prøver at scalpe et valutapar, for eksempel den australske dollar mod den newzealandske dollar, og der sker ikke en vis. Der sker ingenting. Derfor er det utroligt vigtigt, at du vælger et instrument, som har volatilitet, hvor der rent faktisk sker noget. Og så er det selvfølgelig også utroligt vigtigt, at den mailer, du handler med, har et meget, meget snævert spread, fordi jo større det spread er, jo mere skal du indtjene for overhovedet at stå stille. Derfor er det en god idé, at man handler DAX'en, fordi vi ved, der er volatilitet i DAX'en. Derfor er det en god idé at handle Dow Jones, fordi vi ved, der er volatilitet i Dow Jones. Det er utroligt vigtigt, at du udvikler den edge, men den edge er ikke bare en teknisk edge, den er også en edge, som sidder her, hvor du har disciplin, du ved, hvad det er, du går ind i, og du starter i det små, måske med 10 kroner per point, og så bygger du din erfaring op. Du kan tjene utrolig mange penge ved scalping, det benægter jeg ikke, men de mennesker, som jeg ved, der er gode til at scalpe, de har en unådelig disciplin, hvor der bare siger, ud af vagten, det her virker ikke. Jeg ved, en ovenikøbet af en af mine gode venner, han bruger følgende strategi. Han går ind i en handel, og så tæller han langsomt til 10. Og hvis han ikke er i hvert fald i break-even, efter han har talt til 10, så er han ude af vagten. Derfor bruger jeg utrolig meget tid på at gøre jer opmærksom på, at det her, du bliver nødt til at betragte det her som et taberspil. Det vil sige, du bliver nødt til at lave den forudsætning, at du kommer til at tabe. I stedet for at du forudsætter, at du kommer til at vinde, så start med den forudsætning, at du kommer til at tabe på det her. Og dit job er at gøre alt det, som de 90% af folk, der handler, ikke kan gøre. Det vil sige ekstrem disciplin. Starte med den forudsætning, at du taber, og kun hold fast i positioner, som rent faktisk vinder. Og i det øjeblik, de begynder at bare slikke en lille smule ud af vaksen, og så er det den næste handel. Fordi det ville være, hvad en pit trader i en trading pit vil gøre. Okay. Det, der generer med webseminar, det er, at jeg har ingen anelse om folk stiller mig spørgsmål, eller om de er ved at kede sig ihjel. Så jeg håber, I stadigvæk er her. Men vi er halvvejs gennem seminaret, og nu har jeg ligesom fået sagt det, som jeg gerne ville sige omkring disciplinen bag at være en scalper. Og nu vil jeg så kaste mig ud i at vise jer de strategier, som jeg bruger. Så de strategier, de falder ind i omkring en 3-4 kategorier. Vi starter med, jeg kalder det at teste en idé. På en vilkårlig bargraf eller en kantgraf, der har du 4 stykker data. Du har åbningen, du har toppen, du har bunden, og så har du lukket kursen. Og det vi fokuserer på, når vi scalper, det er en 5-minutters graf. Du kan også bruge en 1-minutters graf eller en 2-minutters graf. Du kan ovenikøbet bruge en 10-minutters graf. Men jeg bruger 5-minutters grafen, fordi det er den tidshorisont, som er mest observeret globalt set, når folk sidder og handler. Om det er aktier eller det er aktieindekser. Ideen her er, som den første idé, det er, at vi scalper, når et signal bliver trigget, når en candle lukker uden nogen form for hale. Sagt med andre ord, hvis vi kigger på den her bar her, så ser vi et marked, der åbner her, laver en top her, og den laver en bund her. Men den bund er også, hvor den lukker. Det vil sige, at der er ingen hale overhovedet. Jeg bruger price action som mit primære værktøj, når jeg handler. Og hvis jeg så en bar som den her, som jeg har illustreret her,
så vil jeg sige, at det var en bar, som var negativ, og jeg vil forvente, at der vil komme momentum. Med andre ord, i det øjeblik, og nu skal I lytte godt efter, i det øjeblik, at den her bar lukker, og det er en af grundene til, jeg ved ikke om jeg kan vise jer det, men nu prøver jeg. Herover, jeg ser om jeg kan få det over på kameraet, det kan jeg. Kan jeg det? Det tror jeg ikke, jeg kan. Nå. Det jeg gerne vil vise, det er, at jeg har et ur, du ved, der viser timer og minutter og sekunder. Og i øjeblikket, der er klokken her, hvor jeg er 18:32 og 29 sekunder. Det vil sige, at jeg ved præcis, hvornår 5-minutters-grafen er overstået. Og det, som grund til, at jeg illustrerer det her, det er, at i det øjeblik, at jeg kan se, at der er måske 3-4 sekunder tilbage af en 5-minutters-graf, og jeg kan se, at markedet mere eller mindre med garanti kommer til at lukke på bunden. I det øjeblik, at jeg kigger over på uret, og jeg kan se, nu skifter vi over til den næste 5-minutters-graf, så hvad enten det er et købsignal eller et salgssignal, så eksekverer jeg handel med det samme. Jeg kalder det på engelsk buy on close eller sell on close, men jeg venter ikke på, at den nye 5-minutters-graf begynder. Jeg er allerede, fordi jeg har uret derovre, så det er så alvorligt, at jeg tager scalping, at jeg rent faktisk har et ur, og så har jeg sat uret til, at den kører 3 sekunder foran. Det vil jeg ved, så har jeg i det øjeblik, vi kører over i en ny 5-minutters periode, det kan være 18:30 til 18:35, 18:35 til 18:40, så har jeg 3 sekunder til at lynhurtigt bestemme mig for, skal jeg sælge her, eller skal jeg købe her, og så går jeg ind. Men det er jeg selvfølgelig, jeg prøver ikke at sælge dig på den her teknik, jeg prøver ikke at overbevise om, at det her altid virker. Det jeg gerne vil gøre, er, at jeg vil gerne vise dig teknikken, og så vil jeg køre igennem den her teknik, vil jeg vise dig, hvordan klarede den teknik sig i går. Så lad os gøre det. Okay, så lige for at gå tilbage. Her er grafen for hele dagen i går. Men det jeg nu har gjort, det er, at jeg har skåret alt væk, som ikke er relevant til den strategi, som vi taler om nu. Så her, der lukker markedet på toppen. Altså i det øjeblik, at baren skifter fra den ene 5-minutters periode til den anden 5-minutters periode, der er markedet på den her 5-minutters grad på det højeste. Og i det øjeblik, der siger den her teknik så skal du købe. Men det jeg gerne vil vise dig nu er, hvordan ville du have klaret dig i går, hvis du brugte den teknik? Jeg vil sige, okay, her vil du have klaret dig ganske udmærket. Du vil have købt her, og på et eller andet tidspunkt i løbet af den her bar, der vil du nok have taget profit. Men du tænker garanteret nu, okay, men hvornår vil jeg have taget profit? Grunden til, at jeg viste dig den her graf, det er, fordi du kan lynhurtigt danne dig et overblik over, hvad gennemsnits 5-minutters grafen har at tilbyde. Så lad os sige, at du køber Dow Jones i 20, og du lynhurtigt ser, at markedet bevæger sig op til kurs 40, og du har 20 point i profit. Hvis du kigger på den tidsperiode, hvor du handler i, og du ser, men hvad er egentlig gennemsnitsbaren her? Du siger, men gennemsnitsbaren er et sted mellem 20 og 30 point. Hvis du så pludselig har fået en bar, der har givet dig 38 point meget hurtigt, så kan det godt være, at du skal begynde at overveje at sige, hvis det her ikke er en position, som jeg gerne vil holde over flere barer, over flere 5-minutters perioder, så kan det godt være, at jeg skulle tage min profit nu. Derfor har jeg, jeg ved godt, det er måske lidt trælser at sidde og notere sig hver eneste top minus bund på en 5-minutters grad. Men det er så den forberedelse, som jeg lægger for dagen, når jeg handler. Jeg har
et godt overblik over, hvad jeg kan forvente, hvad der kommer til at ske på hver eneste 5 minutters graf, hvilket gør, at jeg er bedre i stand til at sætte mit stop loss, men det betyder også, at jeg har en idé om, hvor længe skal jeg blive i den her handel, inden at jeg måske har, som man siger på engelsk, overstayed my welcome. Der er en eller anden, der har skrevet, når du er klassetom. Tak. Hey, jeg er da glad for, at du stadigvæk er her, Martin. Jeg vidste ikke, at I kunne stille spørgsmål, men det kan jeg så se, at I kan. Men der er kun et spørgsmål. Hey Henrik, kunne du ikke bare for skægt lige prøve at stille et spørgsmål? Jeps, hygger mig. Nå, okay, det kan jeg se nu. Hej Claus. Hvordan fanden kan jeg se alle spørgsmålene? Hvorfor kan jeg? Eddermame er fedt, hvis der var nogen, der kunne fortælle mig, hvordan det her software det virkede. Jeg kan skærpe, men jeg kan. Om det kan være, at jeg lærer det til på torsdag. Det irriterer mig grænseløst, at jeg ikke ved. På torsdag, Søren, nu kan jeg se dit spørgsmål. På torsdag er der et nyt webseminar om swing trading. Jeg føler mig virkelig som en virkelig gammel mand nu, fordi jeg kan ikke håndtere det her software. Så jeg tror bare, jeg skal gøre det, jeg er god til, og det er at illustrere scalping, og så må jeg på en eller anden måde prøve at svare på de spørgsmål på et andet tidspunkt. Okay, hvad så med den næste? Så her, der kunne vi konkludere, men det var egentlig en meget god handel. Hvad med den næste? Den næste observans, det her, markedet lukker mere eller mindre på det ekstremt laveste for den her 5-minutters bar. Det kan godt være, at i løbet af den her 5-minutters bar, den var hele vejen heroppe, men i det øjeblik, 5-minutters baren er overstået, der lukker vi på det laveste. Jeg kan så selvfølgelig ikke sige, om markedet så først går opad, for derefter gå nedad, eller det går nedad, for derefter gå opad. Men en ting kan jeg sige, det er, at hvis man ikke er hurtig på tangenterne her, så misser man profitten. Så det at være scalper er nok også for mig en funktion af, at man lynhurtigt bare siger, der er 10 hurtige point, tak for kaffe. Markedet går imod mig, jeg tager et tab på 8 hurtige point. Og det er sådan, det skulper sådan frem og tilbage, plus 10, minus 8, plus 10, minus 8, plus 10, minus 8. Og det bliver du nødt til at mentalt forberede dig på. Det er faktum, og jeg bruger ordet faktum, at det her, det bliver ikke en følg Tom Hårgaard i en Telegram-situation, og du er plus 40 point, og så er du noget plus 40, så er der måske minus 20, men generelt set, så vinder du mere. Det her, det kan snilt være sådan, at du svinger omkring en break-even linje, og så pludselig så kører det i den rigtige retning. Men hvis du bare fokuserer på det, du skal fokusere på, hvilket er at tage din tab hurtigt, så skal det her nok gå. Men det er også grund til, at jeg anbefaler dig, at du starter med at handle en ligegyldig beløb, for ligesom at opbygge træningen i at tage hurtige beslutninger. Og så kommer den tid, hvor du kan handle det her i 1000 kroner på ringer. Der begynder det selvfølgelig at blive skægt. Men indtil da, der er der temmelig meget forberedelse, som du skal have ind på ryggraden. Så i det her tilfælde, der er jeg overhovedet ikke særlig optimistisk om, at det her er en profitabel handel. Men det er jo heller ikke det, der er så vigtigt, om det er en profitabel eller ej. Det, der måske er vigtigt, det er, at vi siger her, okay, hvis jeg handler en handel i 28.860, hvad er mit stop loss? Hvad er mit stop loss egentlig på en scalp trade? Og det er der, hvor jeg prøvede at give dig 2 idéer. Enten så har du et meget stort stop loss, hvor du ligesom siger, jeg kører uden stop loss, men jeg handler på et tidspunkt af dagen, hvor der er mindre volatilitet. Men jeg er lynhurtig til at tage en profit, så jeg kan måske godt leve med, at jeg risikerer 20 point, men jeg tager 5 point profit. Det går imod sund fornuft at have en strategi, der hedder risikerer 20 for at tjene 5. Men hvis du nu kunne have en hitrate, der hed, at du vandt
90 ud af 100 handler, så kan du godt se, så kan det have en mening, fordi jamen så de 10 gange, hvor du taber, der taber du så 10 gange 20, så du taber 200 point. Men så har du måske 90 handler, hvor du tjener 5 point. Og det er 90 gange kan være 5, det er vel 5 gange 9, det er 5, det er 450. Så du kan godt se, der skal ikke så meget til. Men omvendt skal der heller ikke så meget af de tabende handler til, før den her strategi kører ud af vinduet. Så det er for dig, der er det meget vigtigt, og for mig er det meget vigtigt at fortælle dig, at det er en meget fin balance mellem at have et stort stop loss med et lille profit target, eller et lille stop loss med et lille profit target. På mange platforme, inklusiv ETX Capital, der kan du lave en, der kan du bringe trading ticket, altså handelsbilletten, hvis man kalder det det. Der kan du bringe den op og sige, okay, jeg vil have et stop loss på 10 point, og jeg vil have et limit på 10 point. Så på den måde kan du nærmest lade softwaren i tradingplatformen gøre det hårde arbejde for dig. Så det er ubetinget en mulighed, at du kan gøre det. Det er ikke en mulighed, jeg bruger, fordi jeg er altid sådan meget, fornemmende om, at markedet er på vej i min retning, og så prøver jeg sådan, kan jeg måske få, hvis jeg ved, at den underliggende volatilitet for den her tidsramme på en 5-minutters graf i løbet af dagen er måske 20 point, men så vil jeg ikke nøjes med 10 point. Det næste eksempel, der er en lille smule væge, men jeg har stadigvæk taget eksemplet med, fordi det er så minimalt. Men her, der lukker markedet negativt. Det vil så sige, jamen så vil vi forvente, at der vil komme noget momentum længere ned. Det gør der så også, men det her det er så måske et meget godt eksempel på, hvordan man kan opleve, at markedet måske går imod en med en 10-15 point, for derefter gå i ens favør med 5 point, måske for derefter gå imod en i en 10 point, for derefter gå i ens favør i en 5-10 point. Og det synes jeg, det bibringer et andet spørgsmål. Hvor længe er jeg i en typisk scalp? Når jeg sidder og kigger på mine scalp trades, mine damer og herrer, så er der tidspunkter, og hold fast på her, der briller, så er der tidspunkter, hvor jeg kun er i handlen i omkring 3, 4, 5 sekunder. Og det giver dig også en indsigt i, hvor hurtigt jeg kan komme ind og ud af en position. Så grunden til, at jeg fortæller det er ikke fordi, at jeg måske nødvendigvis synes, du skal holde en position i 5 sekunder. Men jeg gerne vil prøve at illustrere, at scalping er noget, som er personligt. Du definerer selv, hvad en scalping er for dig. For eksempel, en person, som jeg godt kan lide at lære fra, det er Al Brooks. Men hans definition af en scalp trade er meget anderledes end min definition af en scalp trade. Han definerer en scalp trade som de antal point, han får ud af handlen. Så for eksempel, hvis han handler en valutaposition, og han tager en 10 points profit eller en 10 points tab, så kalder han det en scalp trade. Mens jeg føler, at jeg er nok meget mere tidsorienteret og er opmærksom på, hvad det underliggende marked har at tilbyde. Hvis du kigger på Dow Jones-grafen lige her og nu, over på en 5-minutters graf, i de sidste, bare tag de sidste 4-5 bar. Den sidste bar, den havde en trading range fra 25 til 50, så det var omkring 30 point. Før det var der en trading range på 25 point. Før det var der en trading range på 20 point. Og før det var der en trading range på 30 point. Så det giver dig ligesom en idé om, hvad du kan forvente inden for en trading range. Inden for... det var ikke det, jeg vil sige. Det kan give dig en forventning af, hvad du kan forvente inden for en 5-minutters tidsramme. Men det kan godt være, at jeg fortalte mig en lille smule, men det var egentlig ikke så tosset. Fordi jeg synes, det er meget vigtigt, at du også tager et andet perspektiv med,
når du scalper. Og det er vi i en trading range? Hvis du kigger på Dow Jones lige her og nu, jeg ved ikke, hvordan jeg skal vise dig Dow Jones lige her og nu, så derfor bliver du nødt til at kigge på Dow Jones lige her og nu. Det er selvfølgelig ikke særlig skægt for de mennesker, som sidder og kigger på det her webseminar bagefter. Men for mig, der kører vi i øjeblikket i en trading range, og den top af den trading range hedder omkring 28.750, og bunden af den hedder omkring 28.700. Og jeg synes, det er betydeligt nemmere at scalpe i en trading range, end det er i et trending marked. Derfor var jeg glad for, at den graf, som jeg tog med, rent faktisk var i et trending marked. Så lad os tage det næste eksempel, fordi vi har ikke evige tider her. Så det her, det var et ganske godt eksempel på et buy on close. Det næste eksempel er ikke særlig godt, fordi hvis du havde købt her, så kan det godt være, at du kunne formode at komme ud med 3, 4, 5 point. Men hvis der var en smule hesitation, eller det ikke var en del af en strategi, så kan du være næsten overbevist om, at du er blevet stoppet ud. Men det er jo ikke sådan, at jeg skal prøve at filtrere de tabende handler væk heller. Jeg prøver ikke på nogen måde at censurere de dårlige nyheder i det her webseminar. Jeg prøver bare at præsentere det, som det er. Det næste eksempel er ganske fint. Markedet lukker, man må sige, det var en ganske udmærket handel, hvor markedet rent faktisk stiger omkring 40 point. Så det var en god scalp. Især hvis man kunne komme ud på toppen af det. Men hvis du så kigger på, hvor den lukker, det i sig selv sætter et nyt scalp lang op, som igen er en ganske fin handel. Det i sig selv sætter en ny scalp op, som eventuelt bliver en god handel, men der er også en sandsynlighed for, at det ikke bliver en god handel. Okay. Lad os tage det næste eksempel. Det næste vi så gør, det var så tese nummer 1. Det næste vi så vil gøre, det er, nu tester vi idé nummer 2. Idé nummer 2 er en idé om, at vi gerne vil undersøge, jeg skal lige tage en intro her. Idé nummer 2 er, at vi vil undersøge, hvad sker der på en 5-minutters graf, når den nuværende bar, som lige er ved at lukke om 30 sekunder, hvad er nu, hvis den lukkede over toppen af den tidligere bar, eller lukkede under bunden af den tidligere bar? Er det i sig selv indikativt om en scalp trade? Så jeg har prøvet at illustrere det her ved, markedet trender opad, og så får vi en rød bar, og den næste bar, det er den her bar, som jeg har cirklet, den lukker nede under bunden af den tidligere bar. Hvis vi brugte det som vores tese for at komme ind i markedet, vil det så resultere i en profitabel strategi? Og jeg ved godt, at vi baserer det her på en dag, og du kan ikke basere en strategi på, hvad der sker en dag. Men omvendt, så har jeg ikke tid til at gå igennem 200 handelsdage i et webseminar, fordi så vil I vil kede jer ihjel, og jeg tror, jeg vil blive rimelig træt af at vise jer det samme igen og igen. Men jeg synes, det er vigtigt, at vi går igennem først de positive, altså der, hvor vi får hvor markedet, hvor den nuværende bar lukker op over toppen af den tidligere bar, og så tager vi den negative, altså hvor det er bearish, hvor markedet lukker ned under bunden af den tidligere bar. Men igen, det kan godt være, at jeg lyder som en eller anden formanende forælder her, men det er utroligt vigtigt, at når du scalper, at du også er opmærksom på, at du kan tage det tab hurtigt. For der er ikke noget værre, end at du går ind med en eller anden idé om, at du skal tjene 10 point her, 10 point der, og så pludselig så sidder du med en 50 point taber. Og det kan ske lynhurtigt i Dow Jones. Lige øjeblik, slip husnæst.
Så lad os prøve at gå igennem gårsdagens graf. Det jeg har prøvet at gøre her, for at gøre det så synligt for jer som overhovedet muligt, det er, at jeg har lavet sådan en grøn firkant. Så hvis jeg nu peger på det, jeg gerne vil gøre opmærksom på, så har vi en rød bar her, da markedet åbner, og så lukker vi op over toppen af den røde bar. Hvad nu, hvis vi havde købt her? Hvad kunne vi så forvente? Ville det have været en profitabel strategi? Det kommer sørme meget an på, hvor vores stop loss er henne. Kan du se det? Kan du se, at hvis du havde et stop loss hernede under, fint, så var der ikke nogen chance for, at du ville blive stoppet ud i det her tilfælde. Men hvis du måske betragter det her som en Maribusa-graf, hvor du siger, ja, men jeg vil have et stop loss halvvejs nede, så var du tæt på at blive stoppet ud. Og hvis du ikke var opmærksom på, hvad den underliggende volatilitet var per 5 minutters, hvis du bare gik ind og sagde, at jeg vil risikere 10 point, eller et eller andet arbitrært nummer, som du har drømt op om at sige, det er, hvad mit stop loss skal være. Hvis du ikke gør dig nogle tanker om, hvad dit stop loss skal være, og ligesom afvægter det imod, hvad markedet prøver at fortælle dig, så kan du lynhurtigt komme ind i markedet med en strategi, som slet ikke står mål med, hvad den volatilitet, der er i markedet. Og det bliver du nødt til at afstemme, inden du hopper ind og kaster dig ud i scalping. Det næste eksempel her, det kommer her. Og her lukker vi op over toppen af den tidligere bar. Hvis du havde købt her, så kan det godt være, at markedet ville have gået imod dig med lidt point. Men i bund og grund havde du en ganske fin handel. Og rent faktisk vil du også begynde at fange slags momentum. Et andet eksempel er herovre. Her der lukker vi op over toppen af den tidligere bar. Det vil sige rent faktisk, det vi gør, det er, at vi sidder og venter på, at markedet skal trække sig tilbage, for derefter at få et købsignal. Men i det her tilfælde her, hvis du fik købt her, så vil du over de næste 10 minutter sidde og svede, og der er en god sandsynlighed for, at du vil blive stoppet ud af det her, eller du vil stoppe dig selv ud. Jeg sidder og kigger på en 15-minutters graf nu af Dow Jones. Og der er ingen tvivl om, i min optik, at fronterne er tegnet op. Nasdaq sidder ret tæt på bunden af dagen. De sidste 15 minutter har været negative. Og jeg tror, vi er ved at være der med 2 timer tilbage af handelsdagen, hvor vi begynder at få en indikation om, hvad de næste 2 timer kommer til at indebære. På den måde, som Nasdaq er lige her nu, der tror jeg, at vi er på vej nedad. Bare min mening. Som vi siger, jeg taler min egen bog. Jeg har allerede kort. Okay, så når det falder, så er det good news for mig. Lad os tage et andet eksempel. Her, der lukker markedet op over toppen af den tidligere bar. Og som du kan se, ganske fin handel. Men det jeg så har gjort nu, det er, hvad fik jeg gjort der? Det jeg har gjort nu, det er, nu har jeg ikke tegnet resten. I stedet for, så vil jeg bare prøve at vise dig på frihånd. Det vil sige, her, den her bar lukker under bunden. Kan du se den blå bar før? Den hverken lukker over eller lukker under. Det er sådan lige i midten. Men den her bar her, den danner en bund, og der lukker vi ned under. Hvis du var klar over det her,
så vil du have solgt kort her i det øjeblik, at markedet begyndte på den næste 5 minutters bar. Og i det her tilfælde, der vil det have gået det godt. Så lad os tage det næste. Markedet trækker sig en lille smule tilbage her, og markedet lukker under bunden her. Så det øjeblik, den her 5 minutters bar lukker, der sælger du kort. Og der kan du være 100% sikker på, at der har du en tabende handel. Det kan der ikke have nogen tvivl om. Den næste bar, den lukker betydeligt op over den tidligere bar. Havde du taget det signal, så ville du rent faktisk som scalper have fanget en god position. Dow Jones skal virkelig bryde det her 28.700 for at vi kan få noget momentum nedad. Jeg sidder og holder øje med dem. Hvad gør, ja, når sådan nogle ting de sker her, og du ved, skillelinjerne er så tæt, så holder jeg altid øje med, hvad der sker i DAX'en, fordi DAX'en er meget mere finfølende. Og DAX'en begynder DAX'en handles i øjeblikket på det laveste, den har handlet i de sidste 3 timer. Så det er godt for dem, der er negative. Som I nok allerede ved nu, så kan jeg godt lide at sælge svaghed. Og jeg foretrækker også shorte, det kan der vist heller ikke herske tvivl om. Jeg sidder også og kigger på det australske indeks, som jeg tror også har vendt. Nu må vi se, hvad der sker. Lad os fortsætte. Så begynder trading rangen virkelig at være lille, og det er egentlig svært at se, hvor det næste signal kommer. Fordi det kommer ikke her, fordi vi lukker ikke op over, og vi lukker ikke under. Og rent faktisk så lukker vi først her. Faktisk det første tidspunkt, for det her det er en inside bar, og det her er en inside bar, det betyder så, at det er det, man hedder en double inside bar. Det vil sige, at du får først salgssignalet hernede, og så bliver du med det samme mere eller mindre præsenteret for et købsignal i modsat retning. Så det kan være, at hvis du bruger den her strategi som en del af dit arsenal, at du siger, at jeg vil rent faktisk, så vil jeg kun fokusere på langhandler, når det glidende gennemsnit for eksempel peger opad. Og hvis det glidende gennemsnit for eksempel peger nedad, så vil du kun fokusere på short scalps. Det vil i hvert fald være en strategi. Men det er jo ikke ensbetydende med, at der ikke kan være profitable shorthandler også i en opadgående trend. Men som jeg håber, at du kan se her, så er det ikke så tosset en strategi at vente på, at markedet lukker op over toppen. Og grunden til, at jeg tror, at det her virker som en strategi, det er fordi vi intuitivt placerer vores stop loss oppe over eller nede under tidligere barer. Så hvis vi kigger på den bar, som vi ser her, folk som måske har været solgt kort her og her, de placerer måske deres stop loss her. Og da markedet så kommer herned, så placerer de eventuelt deres stop loss lige op over toppen af den tidligere 5 minutters bar. Det vil sige, der ligger måske en del ordre her, købsordre og stop loss ordre, som så er i stand til at presse markedet højere op. Her, der lukker vi nede under bunden af den tidligere bar. Det er rent faktisk indikativt og er toppen for resten af dagen. Og så skal man selvfølgelig være, hvis du begynder at få alt for mange af de her haler her, hale her, hale her, hale her, men i bund og grund så kører du ikke nogen vegne, så skal du også være meget forsigtig med at tage de signaler, fordi rent faktisk så får du et købsignal her, og det kan godt være, at du slipper væk med det fra en scalp perspektiv, men i bund og grund der kører du i en utrolig snæver trading range, og når du er i en trading range fra et scalping perspektiv, så giver det faktisk meget mere mening, når du scalper. Så nu bryder Dow Jones. Det giver meget mere mening, når det her det er utrolig vigtigt. Så det er alt sammen vigtigt, men det her det er også især vigtigt. Hvis du er i en trading range,
Og jeg tror godt, vi kan definere det her som en trading range. Når du ser et positivt candle i en trading range, i stedet for at du tænker, at du skal købe, så bør du tænke, i det øjeblik, den her bar lukker, så skal du sælge kort. Det samme her. Trading range, positiv, op mod toppen, sælge kort. Modsat, når du får en negativ bar i en trading range, der er nede mod bunden af trading rangen, køb. Men det kan være, at du skal overbevise dig selv ved at kigge på en 400-500 grafer, før at du tør tage det her. Fordi der sidder man ofte med, du ved, med hjertet i halsen og tænker, jeg har lige solgt kort her, at jeg er sikker på, at det her marked er på vej opad nu, men jeg håber på, at min strategi holder, vi bare på vej nedad igen. Det, der er mest frustrerende med det her, det er, at jeg har ingen anelse om, hvad I vil spørge om. Så jeg sidder og tænker, hvad vil Claus spørge om? Hvad vil Henrik spørge om? Hvad vil Bjørn spørge om? Alle dem, I garanteret alle dem her, de er mine venner. Så hvad vil de spørge om nu? Hvordan vil de modtage det her? Hvor vil de være i tvivl henne? Så jeg aner ikke, hvad I spørger om, men jeg kunne selvfølgelig have brugt noget tid på at lære det her software men så vil jeg i hvert fald lidt bedre til torsdag. Okay, så lad os prøve at kigge på de omstændigheder, hvor vi lukker ned under bunden af den tidligere bar. Her. Var det en god handel? Det tror jeg sgu ikke, det var. Her. Var det en god handel? Det var fint nok. Var det en god handel? Det er jeg faktisk ikke helt klar over. Jeg bliver nødt til at gå tilbage til den tidligere graf. Nej, det var i hvert fald ikke nogen god handel. Den her, var det en god handel? Ja, det var faktisk ikke så tosset. Det kan godt være, at man skulle sidde og svede lidt, men det var i hvert fald en mulighed for at komme ud med en profit. Var det her en god handel? Det må man sige nej til. Så mine damer og herrer, jeg prøver ikke at kun vise de gode handler. Det holder jeg jer alt for kært til. Det her det er et spørgsmål om, at vi som voksne, professionelle, angriber markedet fra et objektivt perspektiv og siger, hvad virker og hvad virker ikke. Okay. Da jeg holdt det her kursus i London, der havde jeg 4 gange så mange slides med, men jeg havde altså også 3 timer til det. Men det I jo selvfølgelig kan gøre, det er, I kan se det her præsentation igen, og så kan I tage screenshots af det. Screenshot alt det I vil. Altså det her, det er materiale, det her er noget, vi skal dele. Det er ikke noget, som jeg skal holde fat i. Men hele konceptet med buy on close går på, at vi håber på, at momentum, fordi markedet lukker på det højeste, så håber vi på, at momentum vil bygge videre på det. Men som du kan se, det er også meget afhængigt af, at er vi i en trading range, eller trender vi højere? Fordi kommer sådan noget i en trading range, så er det ikke nødvendigvis en god idé at købe en buy on close. Så er det en god idé at sell on close. Men hvis vi begynder at trende, så er der langt mere mileage, kilometer, i at købe et marked, som netop har lukket på toppen af en 5-minutters graf. Men der er jo en nem måde at tjekke det her på. Det er, gå ind på ETX Capitals grafside. Fokuser udelukkende på 15:30 til kl. 22. Print så mange grafer ud, som du kan. Jeg tror, at du i hvert fald kan printe de sidste 14 dage ud. Og så gå igennem dem manuelt og se, hvordan vil det her have virket. Og hvordan skulle du placere dit stop loss, hvis det ikke virkede? Altså, hvordan skal du beskytte dig selv? Så nu vil jeg lige gå de her slides igennem, fordi så kan du stoppe optagelsen, tage et screenshot
og så fortsæt. Fordi der er utrolig meget materiale her. Mere materiale, end jeg har tid til at gå igennem. Så mens jeg gør det, så tror jeg lige, at jeg ringer til Henrik. Jeg ved ikke, hvordan jeg er. Jeg er simpelthen så en dinosaur, når det kommer til software. Det er utroligt. Hey Henrik, hvordan er det gået? Okay. Ja, jeg er stadigvæk på. Nu kører jeg bare lige resten af slidesen igennem, fordi jeg ved ikke, jeg aner ikke, jeg kan ikke se folks spørgsmål. Så det bliver jeg lige nødt til at øve mig i. Men det er der ikke noget at gøre ved. Altså, det er der bare ikke noget at gøre ved. Der er en, der har skrevet, nyder din præsentation indtil videre. Det er der altid noget. Så lover han heller ikke for meget. Aner det. Nu viser jeg bare alle de slides, som jeg gerne vil vise, fordi så ved jeg så, at det er dem, der ser præsentationen, så får de optagelsen, og så kan de gå ind og screenshotte det bagefter. Okay. Ja. Jamen, altså. Jeg tror, jeg gør dig til administrator på torsdag, Henrik. Det her, jeg beklager virkelig, mine damer og herrer. Det er også helt okay. Nu kører jeg bare alle slidesene igennem, men det vil jeg så gøre nu. Og så vil jeg sige godnat og sov godt, og så ses vi på torsdag. Så Henrik, tak for hjælpen. Jeg skulle bare lige høre, om lyden var god, og alting var fint. Det er godt. Perfekt. Tak skal du have, du. Hej. Det gør vi. Hej. Okay. Det vi har gået igennem nu, det var det, der hedder buy on close. Nu skal jeg vise jer sell on close. Så får I bare helt muligheden, og så kan I printe det ud selv. Når jeg er i scalping hopla humør, det er som regel, hvis markedet sådan lidt, ved ikke om det vil opad eller nedad, så kan jeg godt gå ind og tjene en 20-30.000 kroner lynhurtigt. Jeg kan også tabe 20-30.000 kroner lynhurtigt, men jeg er meget, meget god til at tage min tab hurtigt. Fordi jeg har den her filosofi, og det kan godt være, at din filosofi er anderledes, men jeg håber, jeg måske kan inspirere dig med min filosofi. Det er, jeg gider ikke at sidde og hænge i en handel, og så lade al min mentale energi, kom nu ned, kom nu i min retning, fordi jeg er som regel altid short. Jeg vil hellere bare sige, skid være med det, væk med det. En anden ting, som jeg ofte gør, det er, og det er et lille fif, og så kan du så tage det for, hvad det er. Men hvis jeg får et købsignal i Dow Jones, fordi jeg har flere skærme, så holder jeg også øje med, hvad FTSE gør, og hvad DAX'en gør. Fordi ofte, hvis du får en 10-15 points bevægelse i Dow, så er det næsten altid indikativt om en 3-4-5 point i DAX'en. Så jeg holder altid øje med dem side om side. Dem, som skriver, at de har nydt den her præsentation, synes de er utrolig gavmilde. Tusind tak. Som I kan se, jeg ville hellere have været foran jer, så vi kunne have talt om det her. Okay, sidst. Hvor lang er den her præsentation? Al evighed. Nu får du det nu, og så kan du så screenshotte det her.
Det er jo noget, som jeg gør religiøst, det I ser her. Og noget, som jeg varmt vil anbefale, det er, at selvom du har en positiv bar, så ser du ofte, at markedet går op over toppen af baren, 4-5-6 point, for derefter at falde tilbage, for derefter at bestemme sig, om den virkelig vil højere op. Jeg stjæler ofte point, når markedet lige går op over, eller lige går ned under en tidligere bar. Jeg har virkelig været i hopla, da jeg forberedte det her, hva'? Okay. Nu vil jeg ikke holde jer længere, så nu vil jeg... That's it. Jeg kender så mange af jer. I er velkommen til at skrive på Telegram, om det her det var fuldstændig håbløst eller ej. Fordi hvis det var fuldstændig håbløst, så gør vi det bare igen. Det gør jeg gerne. Det er længe siden, at jeg har holdt en tale, eller talt om trading. Jeg synes, jeg kan mærke, at jeg har lidt... jeg kan godt lide at tale om trading. Men gutter, jeg kan ikke... Drenge og piger, damer og herrer, jeg kan ikke se jer, jeg ved ikke, hvad I laver, så jeg kan ikke andet sige... Må jeg prøve at se, om jeg kan få logget ned, uden at få slettet optagelsen. Så tak for den her gang. Jeg holder et swing trading seminar på torsdag, hvilket er noget anderledes end det, vi har gået igennem her. Jeg håber, I vil deltage. Jeg tror ikke, jeg har mere at sige. Så nu vil jeg kigge herover og prøve at finde ud af, hvordan jeg får lukket det her ned. Okay? Tusind tak for i aften. Og i de her tider, pas godt på jer selv. Det er vigtigt.